Kender du en, der godt kunne bruge et lynkursus i, hvordan man passer bedre på pengepungen? Eller en, der godt kunne bruge lidt hjælp til, hvordan man får tingene gjort? Her er bogen til dig, der godt kunne tænke sig at blive bedre til at investere. Og her er bogen til dig, der gerne vil have historien om en af Danmarks mest succesfulde topchefer.